I dag er dagen inden Aalborg Karneval. Aalborg Karneval er den største begivenhed hvert år, for i hvert fald mit vedkommende. Jeg er fra Aalborg af, så det er altså en festdag uden lige. Hvert år, der har vi den fedeste og vildeste vogn til karneval, men det er ikke noget, vi bare lige sætter op om morgenen. Vi skal lige ud og give en hånd med. Vi skal lige ud med drengene, som er med til at bygge den. Udover det, i 2022 var det, at mig og drengene, vi lavede karnevalsnummeret, som er et remix af Adam. Det udkommer den 7. juni. Når I ser den her, så kan I allerede gå ind og høre den. Hop ned i linket under videoen her, og så op ind og smid den på jeres playlist. Det er nok det fedeste nummer, som jeg har udgivet indtil nu. Skal vi ikke lige høre den? Kæft, mand. Den er skarpet nu, men i morgen, klar til i morgen, bliver den vanvittig. Her er det på grund til, hvorfor det er, at vi har den fedeste vogn. Vi har det fedeste banner. Fyldt med bananer. Vi har en studentervogn. Selvom han lidt nærmest ikke har fået hue på. 1, 2, 3, 4, 5, 6 topkasser. Gang 2, 12 topkasser. 400 kilo baskasse. 2 meter højt. Masser af lyd. En Nexus-pult, som har set flere slemme ting end din amerikanske onkel i Vietnamkrigen. Ja, Jakob. Godmorgen. Hvad så? Det er karneval i dag. Kom op. Der er fart på. Det er karneval i dag? Ja. Se, nu tager du den her. Og så er bare fuld fart på. Fuck, sker der? Hey Google. Start musikken. Så er vi i gang. Aalborg Karneval 2024. Det går fucking ned. Vigtigt at starte dagen ud med en god, varieret kost. Kævemælk, rundstykker og breezer. Det vi skal have nu, det er, at vi skal spille bongboard. Reglerne er, du finder en papkasse, der har ligget i bunden af en kasse øl eller et eller andet sjovt. Så laver du et tidsskema. For hvert minut er der en person, der skal tage en ølbong. Hvis man ikke holder sig inden for sit minut, så skal man tage en til. Jamen, Jackson er ude at skide, og det er hans tur på bongboardet. Så vi skal ud og ligesom levere en fucking ølbong til ham på toilettet. Er du løst op? Fuck, jeg stinker herinde! Ordentlige damer, ordentlig klam. Ikke til kvinder, der får det stramt. Hvad er det så til mig? Klokken er slået 8, og vi er på vej hen mod Vestbyen af, fordi vi skal over til drengene. Jeg kan allerede mærke, efter der er nogle gange bongboard. Jeg har et par genstande inde. Jeg kan godt mærke, det bliver en cool dag det her. Fy for satan. Hvor fanden er det, de kommer på?
Vi skal have på Gildebak nu. Let's go. Du spiller om 20 minutter. Alle er klar. Alle er klar. Jeg er sørget for. Jeg er klar. Jeg er sørget for. Er du stiv? Nej. Du har ikke fået noget? Ingenting. Ja, det har været fucking kaotisk. Vi skulle igennem paraden for at komme herind. Så mig og Ludvig, vi ender med at gå fra hinanden. Jeg løber over i den store backstage. I var herover, når vi er over bag discoscenen. Lidt mindre backstage. Vi deler backstage sammen med alle de andre artister på den store scene også. Spiller om 20 minutter. Der er lidt stress på, men jeg har tid til at køre ned nu. Og så lige blive klar til det vildeste set i år. Ja tak. Kom nu! Jeg skulle optaget med fire af mine kammerater, men halvdelen var for fuld til at komme op på scenen for magterne. Så endte med at stå og spille helt alene selv. Det er sådan set var fint nok, fordi jeg havde det hele planlagt. Men hvor kæft, det var hårdt, mand. Altså, jeg tror, at mængden af decibels, der er, når man står sådan i de der baskasser der på vognen, er komisk. Men komisk, jeg tror, de er farlige at stå ved siden af. Skal vi se, om jeg får kraften med at få en vabel eller et eller andet? Føj for satan! Lige har kraften med at få svamp. Stod op klokken 6. Ja, det er ikke engang gør det. Stod op klokken 4:30. Hentede morgenbrød, rundstykker, bongbord og ølbong herhjemme. Vogn. Fuck, det var meget stadig for mig. Runger de nu ikke også? Karneval 2024 var en fucking fornøjelse. Tak til jer, der kom og hilse. Tak til jer, der så mig spille. Skud til jer, der var forbi vognen og lige se den og sige hej og sådan der. Næste år, der gør vi det igen. I hvert fald, tusind tak fordi I så med i den her karnevalsvlog. Sommeren, den er kun lige begyndt, og vi skal fucking ud og have det sjovt. Hvis I nød vloggen her, så skal du smide et kæmpe stort like på videoen. Sub til kanalen, og så vær opdateret på, hvornår der kommer endnu en lækker sommervideo ud. Ses derude, sommeren 2024. Ses.